Halløjsa folkens, og velkommen til Mr. Forcings YouTube-kanal. Det er mig, som lærer dig, Mr. Forcing. Og whoop fucking whoop, hvis jeg spiller mere Prison end på Giantcraft. Det kører bare skide godt, som I kan se her. Så indikatoren her, den siger, at der er altså fyldt deroppe. Der er noget, der er vokset. Så den resetter vi lige. Går ind i selve farmen her. Jeg burde næsten se, om jeg kunne lave et eller andet, der var lidt nemmere. Men ja, i hvert fald, der var lidt her. Det kunne faktisk være smart nok, hvis jeg kunne gå ned og så... Måske bare sætte nogle flere hoppers, hvis jeg kunne få det. Sådan så det gik den der vej ud. Det var faktisk en idé. Men anyways, i hvert fald, de hoppers jeg har fået, de skal jo gå til giveaways, men kan jeg jo ikke bare bruge. Så hvis jeg får nogle ekstra, så skulle jeg måske overveje at gøre, som jeg bare lige skal herhen og hente dem. Det vil sådan set være lidt nemmere. Men anyways, vi skal i gang her. Der er fuld fart på, på den her sådan... Hvad skal man kalde det? Stofproduktion. I hvert fald, der er en masse af de her cactus greens her, som jeg bare skal have ud. Boom. Og boom. Og så kan vi putte det her i. Og så kan I se her, vi har næsten allerede til næsten en fuld tur ned og sælge igen. Men indtil videre, så ser det faktisk rigtig godt ud. Jeg har simpelthen lavet alle de her diamanter om til blocks, fordi jeg tænker lidt på at sælge lidt af det her, for så at lave noget nyt, eller i hvert fald gå ud og farme noget nyt diamant til den her giveaway, som der gør, vi afholder giveaway stream, når det er, at jeg begynder og er ved at være færdig herinde. Men i hvert fald, Block of Diamond. Den skal vi i hvert fald have solgt på et eller andet tidspunkt. Se om vi ikke kan få lidt penge der. Sådan lige speede det hurtigt lidt op. Fordi sådan, så vi kan komme i gang med at få givet alle de her lækre ting væk. Men jeg tænker på. Vi plejer altid at slutte af med at åbne de her kister. Lige se om vi har lov til at få en enkelt en. Kit. Giant. Sådan der. Der var simpelthen en kit. Lad os få åbnet den. Ja. Kom så. Giv mig noget godt. Please. Ej, det ser ud til, at det bare er en Iron Sword. Buse, mand. Men det er der jo ikke noget at gøre ved. Sådan der. Men anyway, så synes jeg bare, at jeg skal fylde mine små fedtede lommer. Og så komme ned og få solgt det her. Og se, hvad vi kan komme op på her. Det kunne da egentlig være meget lækker. Sådan der. Og resten gemmer vi der, og der, og sådan der, bum. Og så er vi sådan set klar til at smutte ned og få solgt en masse. Det skulle i hvert fald give en lille smule, men nu ser vi lige, hvad det bringer. Bum. Så vidt jeg kan se, så er vi på 114.000 lige nu, og det er jo langt fra nok. Jeg tror nok, var det ikke 250.000, vi skal op for at rank op til grøn. Og grøn, det er jo den sidste. Nævnte i, det er jo den sidste i de her ranks her, så det bliver spændende at se, om vi skal op og have 500.000, eller hvad vi skal, så nu må vi se, hvad det hele det kommer til at give os i hvert fald. Men anyways, lad os se her, vi skal bare igennem, sådan der, yes, uden at køre galt, yes, det er sat med, det er godt det her, men i hvert fald 114.000, lad os se, hvad vi får her. Det der bare sælger. Bum. 160.000 ser det ud til, at vi lander på. Så det er ikke fordi, det giver så vildt meget lige nu. Men igen, der er altså heller ikke så meget aktivitet herinde. Så det vil sige, der spawner ikke så vildt meget af det her sådan, kaktus her. Så det må vi lige se, om jeg kan få tid til at stå herinde. Lave nogle ting, sådan, så der er noget aktivitet. Og den simpelthen står og laver kaktuser hele tiden. Men i hvert fald, indtil da... Så tror jeg lige, vi går tilbage og henter de der 64 diamond blocks, og så prøver at se, om vi kan få solgt det, om det kan hjælpe os lidt på vej deropad mod at ramme de her 250.000, jeg skal bruge. Så er vi simpelthen nået frem. Lad os lige prøve at se, hvad vi kan få for dem her. Nu kan jeg jo selvfølgelig ikke huske det i hovedet. De giver altså 45, så det vil sige, der er altså for 2880 i sådan en stack her. Det er jo stort set lige så meget som næsten... Det er lidt mindre end hvad der er i kaktus, så måske det var en god idé at få solgt nogle af dem her. Fordi vi kan jo altid farme til at kunne give væk. Så det tror jeg altså lige, jeg vælger at gøre. Bum. Så skulle vi gerne være et stykke tættere på de 250.000. Nu skal den lige, ja, 163.000. Det er sådan set fedt nok.
Sådan der. Jeg har fået brugt lidt tid, og der er stadigvæk 2 minutter tilbage. Det, jeg sådan har gjort, det har taget lidt tid. Det har det. Jeg startede med sådan at tage en række herhenne af på den anden side. Og det blev jeg sådan hurtigt lidt træt af. Så gik jeg så rundt og så plukkede her, som jeg har snakket om i tidligere episoder. Og da der så ikke var sådan mere der, så gik jeg sådan lidt rundt og kiggede, hvad jeg kunne tage, ligesom her. Og så til allersidst, så tog jeg simpelthen fra den ene ende til den anden ende, totalt midt i her, og så bare kørte igennem. Og det har altså givet nogle ting, det må jeg altså indrømme. Som I kan se her, så har vi like, hvad, tre, en kvart stack af diamanter, 15 block of diamonds, det er sådan set lækker nok. Så jeg tænkte lidt på at sælge de der block of diamonds, de der andre diamanter, simpelthen få dem med tilbage til cellen. Og så ellers bare sælge alt det cobblestone og andesite, jeg ellers har fået samlet op her. Så det er sådan set fedt nok. Og goddag du. Ja, du kommer lidt for sent der. Men i hvert fald, så kan han få den næste tur, den resetter her om 1 minut. Så det er jo kun fair nok. Sådan der. Vi fik solgt lidt. Så det vil sige, at vi er lige knap 165.000. Så det vil sige, der er under lidt tid endnu til at kunne... til at kunne rank op endnu, men nu må vi se, hvad der sker. Altså, jeg håber lidt på, at min kaktus, den sådan kan få lov til at stå og plante lidt sig selv, og alt sådan noget. Og så gad jeg sygt godt at se, om jeg kunne få nogle flere hobbits. Jeg var godt nok være ked af, at jeg skulle tage dem fra giveaway-kisten. Men ellers, så kunne man jo gøre sådan, at jeg bare lånte dem ind til den der giveaway-stream, sådan så det faktisk blev lidt nemmere, og høsten sådan, så jeg ikke skal ind og kravle i blandt kaktusser hver gang. Men ja, nu må vi se, hvad det hele det bliver til. Jeg har glemt at tage de tools. Sådan der. Lad os se, hvad vi fik der. Der fik vi en top hat simpelthen. Fed. Og så har vi fået en dwarf skull. Det er sådan set fed. Og så har vi fået en giga drill igen. Fed. Så kan vi tage en ny en. Det er nice. Og så har vi en diamond axe. Super. Der. Og så tror jeg faktisk ikke, der er bare andet. Altså, vi har også et svær her, men den gemmer vi lige lidt endnu. Hihi. Men jeg kan se, der er nok ikke lige kommet det helt store kaktus herinde. Vi kan lige prøve at hoppe ind og kigge her. Og så, ja, det er ikke fordi, det er så vildt. 15 styks. Ja, det er sådan lidt skidt. Det er det. Men i hvert fald, jeg skal have lavet dem her om til blokke, og det er simpelthen bare god gammeldags metode. Fylde hele skidtet ud her. Bum. Og så har vi lige til en til. Det vil sige, det er 22 blokke gav det til, plus 6 diamanter. Det er okay. Og så lægger vi lige dem her i. Bum. Så er vi altså på 27 og 6, men den skal jeg nok lige få lavet nogle flere af. Det håber jeg da i hvert fald. Men ellers så tænker jeg lidt på faktisk lige at få lige låne dem her. Og så simpelthen få lavet noget ud. Håbe lidt på, at det kan lade sig gøre. Jeg ved ikke, om jeg har en spand et eller andet sted, så jeg lige kan samle lidt af vand op. Så vi ikke fucker det hele vejen op. Lad os lige prøve at se her. Vi går der. Sådan der. Tager vi den der. Super. Og så er der noget herhen også. Sådan der. Og så er der helt tørlagt her. Det er super fedt. Det er det der. Og så det, som vi så skal, det er, skal jeg flytte den der. Og have den der flyttet også. Vi ser, hvis jeg gør sådan her. Boom. Og så skal vi have... Nej, den skal faktisk ikke flyttes, den der. Det burde den faktisk ikke at skulle. Eller jo, det skal den jo, hvis jeg er sådan, jeg skal se den, ja. Det er rigtigt. Så det vil sige, at vi skal også lige have den der. Vi skal sådan set også have dem her. Sådan der. Sådan der. Okay, vi skal så have den her. Sådan der. Så skal vi nemlig have gjort sådan et eller andet, at den kommer herfra. Dertil, og dertil, og dertil, og dertil. Og så skal vi lige væk der. Dertil. Bum. Fordi så burde det nemlig være sådan, at den går igennem der og går herud. Yes, det ser sådan ud. Virker det så også, hvis jeg sætter en vand på der og en vand på her?
Ah, der kommer godt nok vand der også. Det er også uheldigt. Hvordan kan vi lige... måske vi kan bruge dem her til lige at... og slappe af der. Sådan der. Og der. Det kan være, de bare slet ikke kan... smutte igennem her. Ja, vi kan lige prøve at smide noget igennem her. Så gør sådan der, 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 sådan der. Okay, skal vi ikke bare sige, det var det, og så håbe på, at det var nok. Kan jeg også lige være smart, og så bare gøre sådan der. Bum. Og så vil jeg godt nok se frem til at skulle ud af det pis her, fordi det er da godt nok irriterende. Sådan der. Og bum, så er de altså at finde der alle sammen. Så skal jeg altså ikke gå rundt og virkelig være irriteret her, og kan faktisk få lov til at lukke svineriet af her. Bum, sådan der. Og så kører vi det simpelthen bare herfra. Så jeg har lige lånt en 5 hoppers, det håber der er i orden. Og så skal jeg jo selvfølgelig nok give væk, når det er sådan, at jeg er færdig. Give alle dem her op, så de kan hjælpe en anden en, ligesom de har hjulpet mig alle sammen. Men anyways, det er sådan set fedt. Det bliver faktisk utrolig fedt, det her. Der er jo... Ja, vi har også heroppe, og... Jeg skal næsten lige have noget træ til at... Ja, jeg kan desværre ikke have flere etager på, så jeg må nøjes med de her to. Men det er jo også mere end rigeligt, kan man sige. Lad os lige prøve at se her. Der, der. Der, der. Bum. Lidt sukkerrør, det er altså altid rart at have, så derfor tror jeg bare, at jeg lægger de her 38 ned i giveaway-kisten her. Bum. Og så er vi sådan set good to go. Og så må vi jo håbe på, at der kommer nogle flere af dem her kaktusser til næste episode, fordi vi er altså helt nede, hvor det er, at det ikke er særlig sjovt at have så lav en lær status her. Vi skulle gerne tjene nogle penge, så vi kan komme op. Men jeg tror også, at der er bare ikke andet for, end at få minet noget samtidig med. Fordi nu er vi oppe i noget, hvor at de begynder at være noget værd. Altså se på en stack af de der sådan, diamond blocks, der kan jeg altså få 2800. Så hvis jeg får masser af dem, så burde jeg jo kunne sælge dem samtidig med, at jeg også får de her kaktus her. Så det hele, det bliver meget spændende. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Og jeg håber på, at du ser med næste gang. I hvert fald indtil næste gang, folkens. Hej hej!